for me this prize is it's incredible, the place and the context and the other works, painting is amazing, the level is very high, and I'm very happy. Mit navn er Eva Helene Pade. Jeg har vundet Young Talent-prisen, eller en af priserne, eller hvad, for mit værk. Altså egentlig så forestiller det min kæreste, der hedder Frederik, som også er med i aften. Selvom det hedder selvportræt, men det var for, at det er egentlig et meget simpelt portræt, kan man sige. Sådan meget klassisk, der er ikke nogen baggrund af det, så det er egentlig sådan mest æstetikken af, hvordan det er lavet, at det er lavet med små prikker og streger, der skal stå frem. Og så selve sådan blikket i hans øjne er det, jeg legede mest med. Med forholdet med, hvordan jeg ser ham, og hvordan jeg ser mig selv i ham. Så det er derfor, jeg kaldte det selvportræt. For ligesom at lege lidt med det. Også på samme tid med, at når man som beskuer, hver gang jeg ser et portræt, at man får alligevel en eller anden personlig følelse, hver gang man ser et portræt, og derfor på en måde gør det til et selvportræt, kan man sige. Så det var sådan lidt lejen med det.